Så jeg er lige på et smut for mig selv ude på Fisketorvet i dag og shoppe og kigge butikker og sådan lidt her og der. Ja, nu er jeg lige her ved biografområdet herude ved Fisketorvs afdeling. Det minder meget om Bruuns Galleri, dengang da jeg studerede over i Aarhus. Og også sneg mig en tur i biografen, kan jeg huske derovre, for at se den her Løvenes Kongefilm, den her nye 2019-version. Men nej, det jeg vil sige, det er, at der er meget, der sker rigtig mange ting. Der er rigtig mange ting, der er på færde, og som foregår lige foran vores øjne. Nogle ting kan vi se foran os, andre ting kan vi ikke så meget se. Det ligger mere sådan sublimt, altså mere sådan underliggende. Alt fra Alien Invasion, hvordan forbryderne bliver standset rundt omkring i verden, hvordan The White Hats patrioterne, de er ved at få styr på det hele, altså ved at få gjort kål på det, der de onde kræfter rundt omkring i verden, og få skabt fred og fordragelighed, altså fred mellem mennesker, og få sørget for, at lyset vinder. Det er rigtig, rigtig væsentligt. Hvis ikke I ved, hvad det er, jeg taler om, så skal jeg nok fortælle nærmere om det. Det bliver altså ikke lige nu. Derudover så ved vi altså også, at kloner er en realitet. Hvis I taler om Dolly, fåret Dolly, eller at en robotdame har fået statsborgerskab i Saudi-Arabien, så er det altså, det er Mikkel, der gerne fortæller os. Det der med at klone mennesker, og kunne klone ting og sager, og kunne genmanipulere med folks DNA, og med materiale altså fra mennesker, og det er altså virkelig udbredt. Og der foregår rigtig mange ting. Altså teknologi, videnskab, har aldrig været mere end nu på sit højeste. Det er virkelig, virkelig, virkelig omfattende. Det er virkelig spidsende klasse. Altså det er det virkelig. Og så, ja, hvad skal jeg mere sige, altså... Derudover så venter vi på, hvad situationen i Danmark ellers byder på, altså hvad der kommer til at ske de følgende måneder. Og nu har vi i dag den 2. i 8. her, så jeg ser lige på, hvad der sker her. Vi er meget spændte på, nogen har jo frygtet, at der vil komme optøjer i gaderne mere end bare almindelige demonstrationer. Det håber vi ikke. Vi kan jo se på Frankrig, vi kan jo se på Tyskland og de andre lande, hvad der sker. Lad os se, om vi ender samme sted, eller om det hele ikke nok skal altså ende godt ud til alles bedste.